こっちは大人たち。井戸端会議ってとこかな。Klokken halv 9, da jeg skulle have min morgenkaffe, så sad der 30-40 mennesker fra Esbjerg og drak halv liter øl. Og jeg sad bare der. Det var et kulturschok for mig. Jeg kunne aldrig finde på at drikke øl om morgenen. なんだろう。自転車の屋台？ Det var på mit stamsted, hvor jeg normalt sidder og drikker kaffe. Jamen selvfølgelig, de havde kørt tog fra klokken 5 om morgenen, ikke? こんにちは。こんにちは。Hej. Vi skulle ikke kigge på jer jo. I laver cappuccino til nogen fra Esbjerg. この音、カフェとかで聞いたことがある。こんな自転車があるんだ。Der fandtes faktisk kaffevogne i gamle dage i København. Der bryggede kaffe til arbejdspladserne. Fordi man synes simpelthen, at de drak altså lidt for meget af det der, du ved, det man helst ikke skal drikke af noget af, når man er på arbejde. Det smager godt. Bruger I sukker eller noget? 頑丈そうな機械。重たくないですか？ Jo, men når man først har fået trænet musklerne, så er det perfekt. Jeg stiller op i Tour de France næste år, så er jeg kommet i form. 本当？じゃあいっぱいコーヒー売らなきゃね。Får lige lidt damp. Ja. さようなら。コーヒーこぼさないでね。おーっとっと、やっぱり重そう。おじさん大丈夫？ Hej hej. Vi ses i København. 気をつけてね。楽しいコーヒー屋さん。